Okay, der er en base, der er en base. Flæk, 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 flæk. Hej allesammen, og hjertelig velkommen til. I dag, der spiller vi Moomoo.io. Det er ligesom de der andre spil, ligesom Slither og... Hvad har vi mere, Max? Vi har Arger. Ja, vi har Arger.io, eller IO. Ja. Yeah. Arger.io, eller... Og hvad, der er et eller andet mere. Jeg kan ikke huske, hvad hedder det. Det hedder... Nej. Ej, der er et eller andet mere. Men, jeg kom i level 2. Og det her, det er sådan et, hvor man er en bygger og så videre. Så jeg kom i level 2, så nu kan jeg få et svær. Okay. Jeg har 45 mad, så jeg kan lige spise noget æbler. Det gør jeg ved at trykke 1, hvis jeg, når jeg trykker på æblet her, og så... Okay, Max, ham skal vi lige... Okay, hvis I trykker én gang E, så autoslår den. Og så slår den bare slår. Ja. Og mig og Max, vi har created et squad. Okay, Kan du få det ham? Ja, det tror jeg. Ja, fik ham. Okay, Max, jeg skal lige hurtigt have noget mad. Lad os se. Og så gælder det bare om at slå på de her ting her, og så får man mad, og så skal man flække andre folk. Nej, jeg er døde. Det er skidt. Okay, enter game. Jeg døder, rip. Men det går ud på, det er, at vi skal have skaffet en masse ressourcer. Altså, hvis vi skal stå... Hvor er nej. Ham der, han skal lige skride. Skal vi gå helt ned i bunden i venstre hjørne? Ja, jeg er fine. Okay. Og så vejen, der kan vi lige skaffe noget ressourcer. Ja, vi skal i hvert fald lige level 2, Max. Hey, Max, her. Okay, vi bygger her. Der bygger vi en base. Og så kan vi få vindmøller, og så kan man så lave alle mulige cool ting. Okay, nu bliver det dag henne. Jeg synes lige, det var mørkt før. Ja, det synes jeg også. Okay. Svær. Dan, hvis man tager øksen, så får man mange flere ressourcer, men svær er bare godt. Skal jeg ikke til øksen, så? Nej, jeg synes svær, fordi det er godt, at det forsvarer selv med. Jamen, hvis, når vi får en base, så er vi jo stadig inde i den. Jamen, så har vi jo brug for, at vi har et godt svær. Kan du se det? Ja. Okay, jeg kommer til 3 nu, så kan jeg vist få cookies. Så 3. Ja. Så er der cookies. Okay, jeg slår lige E fra. Så nu kan jeg bygge... Stonewall. Okay, kom lige væk. Kom væk, Max. Jeg skal væk. Okay. Jeg bygger sådan her. Sådan her. Jeg bygger bare lige sådan nogle af dem her. Okay, så kan jeg ikke komme igennem her. Jo. Så fod væk. Ej, jeg dør. Okay, spis cookies, Max. Jamen, jeg har ikke noget mad. Nå, så skynd dig... Jeg har noget mad. Oh, nej. Hvad koster det at lave dem her? Okay, ham der, han er en nar. Okay, jeg ramte ham én gang. Nice. Okay, lad os se. Jeg skal lave stonewalls. Spikes. 20, 3 og 5 sten står deroppe. Og hvad har jeg? Okay, jeg har masse. Dem kan jeg jo godt lave. Okay, så sætter dem her. Uden for vores mur her. Sådan her. Og dem tager vi ikke skade af, fordi vi er et team. Max, kom her. Nej, jeg kom lige til at smadre vores egen mur. En hat. Okay, se her. Så får du væk. Fuck off. Ja, nemt. Sådan, Max. Tager du cookie eller stonewall? Cookie. Det står sådan. Okay, hvis man står sådan, så kan man stå og slå på begge. Der spawner lige en her. Se om jeg lige kan flække ham. Jeg står lige her og farmer noget træ. Okay, og det gælder bare om at få en masse ressourcer. Fordi så kan man nemlig få vindmøller, og så kan man lige lave... Jeg har lavet en vindmølle her. Har du lavet en vindmølle? Ja. 50, 3, 10 sten. Okay, jeg har ikke nok træ. Jeg skal lige have lidt. Sådan her. Okay, jeg har 50 nu. Det kan man se herover i højre hjørne. Ned i højre hjørne. Okay, se vindmølle. Den sætter vi her ved siden af Maxis. Sådan der. Nu står den her. Nu får jeg point. Nu har jeg 3 point. 4 point. 5 point. Og man får også kill på en masse point. Er det ikke 100 point, så får et kill? Jo, det er det vist. Det er der, og det her spil, det er lige kommet ud, skulle jeg mene. Jeg har ikke set så mange andre optaget endnu. Jeg har faktisk... Okay, jeg laver en dør, sådan, til vi kommer ind. Så okay. Du skal ikke opgradere dør. Hvad koster det? Okay, door. Okay, jeg opgraderer mine spikes. Door. Okay, hvor skal vi have døren henne? Lige her. Nej, Max, okay. Man kan komme igennem det her, jo. Ja, okay. Det er ikke det bedste sæt. Nej, men det er fordi... Så laver vi bare... Jeg tror, vi skal smadre det. Ja, okay, så smadre den. Så er vi i gang. Jeg skal lige væk. Jeg skal lige have svær. Nej, er det ikke fint nok? Nej, det her, der kan man også komme igennem. Nå, okay. Så smadrer det. Så farmer jeg lige nogle ressourcer imens. Og vi skal altså bygge muren rundt her. Okay, det må du godt. Så sætter jeg spikes. Okay, se her. Så sætter jeg dem sådan lige op ad. Jeg kan se her. Spikes. Der skal flere. Okay, jeg skal have...
Og man kan max lave 10 af de her spikes, det kan her. Okay, jeg skal se, jeg skal bare have en masse ressourcer. Og der er også kommet sådan en guldmine, så får man point max. Ja, smadre den. Mhm. Se, sådan der. Se, vi har vores dør her jo. Og andre, de kan ikke gå ind ad den, vel? Nej. Okay, nice. Da. Okay, jeg kan opgradere, hvad er det her til Castle Wall? Hvad er det? Det har jeg sgu ikke set. Er det ikke nyt Castle Wall? Nej, det tror jeg ikke, det er. Jeg tror bare, at jeg tager faster windmill. Okay, så giver den endnu... Okay, jeg er lavet på 107, Max. Okay, det er faktisk vigtigt, at vi også lige får noget mad, Max. Kom her. Fordi hvis vi har noget mad, så kan vi hurtigt få liv, hvis nogen angriber os. Ja. Det skal nemlig 10 mad eller sådan noget, for at kunne lave en cookie. Er det det? 15 mad? 15 okay. Er det. Jeg laver til 30, så... Så tager okay, jeg det. Jeg skal se her. Okay. Okay, hey. Nej. Kommer nogen? Sådan der, mand. Nemt. Jeg flækkede ham lige. Okay, jeg skal se. Vi skal lige herom. Så skal vi herned, og så placerer vi en stol. Kom nu. Ja. Sådan der. Okay, og den, og den dør henad, hvis han skal ikke prøve at komme igennem her. Så bliver han fuldkommen smadret. Det kan jeg godt sige, ja. Okay, du løber bedre windmill, eller hvad skal jeg så? Så prøv den der castle der. Jeg ved ikke, hvad den kan gøre. Men det gælder, om vi ligesom skal have det område for os selv, Max, så vi... Nu begynder jeg at lave med sten. Ah. Okay, så lave sten resten af vejen, Max. Ja. Så godt, at vi skal smadre nogle af de andre her, for du kan erstatte dem med sten. Og jeg skal slå sådan så... Hey, dude, smut, kan du komme væk? Smut, mand, han er Nick, ja, ses på grillen. Okay, jeg skal lige have noget stonewall her. Okay, prøv at se her, nu har vi beskyttet hele den her front her. Så der er vi ligesom safe, og nu kan vi begynde at få vindmøller. Ja. Jeg kan ikke lave en vindmølle. Jeg skal have 60 wood. Okay, hvis vi stiller sig her, så burde det kunne slå. Ej, hvad der stiller mig hernede? Hvordan er? Sådan her, så kan jeg... Ej, hvis jeg slår perfekt, så hvis jeg har sådan... Kan jeg ikke? Okay, jeg skal stille mig lidt anderledes. Okay, hvis jeg lige går sådan her. Sådan her, nu står jeg og slår på begge, og så får jeg 3 for begge, når jeg slår. Nå, jeg skal på 120 wood, Max. Det tror jeg er en god idé. Jeg glæder mig til, når de får bygget endnu mere på det her spil. Hey, hvad så, dude? Hvad så? Smut. Flygt. Din tøs, mand. Sådan der. Faster windmill. Og så skal jeg lige have lidt mere. Okay, lidt mere træ. Bare lige hurtigt op på 60. Jeg skal nok wood også nu. Hey, der er en join. Jeg siger bare ja. Skal vi ikke bare sige til alle, Max? Jo. For så bliver vi sådan en kæmpe team. Det kunne være, der var en fan. Han joiner os ham her. Hey, hvad så, dude? Og jeg håber ikke, han begynder at smadre vores ting. Okay, hvor står han? Ham der, han skal bare smutte. Du skal også gøre sådan til, at du ikke bygger for vindmøllerne. Nej, jeg er død, Max. Alt det, jeg har bygget. Nej. Nej, jeg blev dræbt. Nej. Lad være. Stop spawn killing. Okay, så skal... Nej, men og så ryger man tilbage i level 1, Max. Jeg er sådan helt tilbage, og alt det der bygget, det bliver fjernet automatisk, når man dør. Ej, hvor er det trist. Hvor er det trist, Max? Okay. Lol, hans navn, det er sådan svær. Amazing. Nej, dude, lad være. Dude. Nej, lad være. Okay. Nu stopper I. Okay, sådan der. Whoopsie, okay. Nu fik jeg lige spise noget mad, se her. Okay, man kan stadig bukke sig igennem de allermærkeligste sider, synes jeg. Ja, sådan der. Okay, jeg er helt nede i bunden. Ja, så skal bare over i venstre side. Nej. Okay, helt over i venstre side nu. Okay, jeg skal lige smadre lidt på den her, for så kommer jeg lige sådan her. Jeg kan stille mig lige her. Sådan her. Okay, jeg skal have 20 sten mere. Okay, jeg skal lige level 2, så jeg kan få det svært. Det er meget vigtigt. Sådan der, så har vi fået 20. Så smadrede de her to her, fordi de var lidt fail set. Eller nej, smadrede kun den her. Jamen så, gæt hvem der er tilbage, hihi. Okay, vi skal have de der spikes, dem skal jeg nok lave, Max. Ja, du laver spikene. Ja. Sådan, så bliver smadret. Jeg skal bare lige, er der sten og træ? Okay, jeg går ned og farmer i vores base og save. Altså, jeg hopper lige her om. Sådan. Jeg synes, det er et genialt spil, det her. Det er sådan, hvis man har mange, ikke også? Så kan man sådan flække for hinanden.
Men jeg tænker, at vi skal næsten tage på togt. Kan du ikke se det? Jo. Okay, jeg skal lige have sat en vindmølle i hvert fald. Og så kan vi begynde at tage på togt. Og alt muligt nice. Og så skal vi dræbe folk. Okay, der er ham der. Okay, han har 4.700, Max. Jeg har 0 point. Okay, så må jeg heller lige få lavet en vindmølle. Jeg har 500. Jeg er på leaderboard. Okay, jeg har ikke noget sten. Jeg spiller noget sten. Jeg må se leaderboard. Lol, seriøst? Ja, what? 10 best. Cool, Max. Ja. Og jeg har den næste. Han har lavet 6 i streg. Ja, vindmøller. Du er på en 10. plads. Okay, jeg skal se her. Det hey Max, du kan vel sætte den helt herude i det sorte. Eller ude i det grå. Ja. Easy. Jeg ved ikke, jo de kan godt slå dem. Men det er bare lidt sværere. Jeg står bare og generate points til mig. Ja, det gør den. Det er bare nemme points det her. Okay, jeg er på 20 points. Det går også langsomt, men altså, den laver jeg får kun 3 points i sekundet, så. Jeg skal se, jeg skal stille mig sådan, så jeg får begge. Sådan der. Jeg bliver lige stående lidt her, fordi så kan jeg lave en masse af de der spikes der. Ja. Men ved du om, jeg er der til med lige nu. Hvis I synes det er en pis griner, så smid det et like, lige mens vi farmer. Så kan I lige skynde jer ned og lige smide et like. Og så skriv en kommentar, hvis I skal spille mere, ikke? For så bliver vi rigtig glade. Ja. Hey, hvor dude! Hey! Okay, dude, du må ikke dø. Ja, okay, han spiser cookies. Nice. Okay, jeg skal lige have en windmill. Kan jeg lige komme op og sætte den her op? Okay. Vi mangler... Nej, hvor dude, han må ikke dø! Nej, du skal ikke dø til en med en dum økse. Det kan jeg godt sige, at det er lidt pinligt. Okay, jeg skal lige spise en cookie. Jeg har så mange vindmøller, jeg kan få. Jeg kan ikke få flere nu. Okay, så begynder at lave spikes, Max. Jeg vil godt sige, at de koster det der. Jeg sætter en spike. Ja, du skal lidt sætte på. Er det sådan der? Ja, det er fint. Du skal ikke smadre den. De bliver ramt, hvis de går igennem der. Okay, kan jeg lave vindmøller? Lad os se, det var 53. Der er en halv. Go away. Go. Sådan, jeg fik lige dræbt faster en. Windmills. 1000 point. Jeg er på 6. pladsen. Er du på 6. pladsen? What? What, Max? Hack. Jeg flækker dem. Okay, jeg skal altså også lige komme på leaderboardet, Max. Det er videoens mission at få mig. Det var bare for nogle vindmøller, og så bare stå og køre, og så bare ind i camp herinde. Ja, og så hvis der lige er nogen med dårlige våben eller sådan noget, lige rammer. Åh, hvor styrt han overlevede lige præcis. Åh, det kan jeg godt se. Det er hvis den store økse, det er hvis den skal slå 3 gange, så rører man ned på sådan lidt liv der. Det har jeg set her. Ej, der er en lige herude. Der er 2. Okay, kommer. Okay, der er en, der vil join. Jeg kan se det heroppe, når nogen de vil join. Lad os se. Der er nogle flere vindmøller. Lad os se her. 60 og 20. Okay. Jeg skal bare lige have en masse 3. Masser af 3. Nemt. Men slår jeg ikke kun den ene? Lad os se, hvis jeg lige går ud sådan her. Jo, nu slår jeg begge. Nice. Okay, hvor mange vindmøller har jeg? Har jeg ikke 4? Hvad koster det? Jo, jeg kan lave min sidste vindmølle nu. Okay, jeg skal sådan der, okay. Spikes, lad os se her. Kan jeg lave nogle af dem? Hvad er det? Det er 30, 3 og 10 sten. Okay. Så lige nu har jeg 20, 3 og 20 sten. Okay, så skal jeg lige i hvert fald lige op på 60. Ja. En af en, der vil join. Jeg siger bare ja. Vi har, der er lige se, ham der, han er poker, ham der. Og så der er også en anden, jeg så ikke, hvad han hed. Vi begynder altså at få et strong team. Ja. Jeg er 5. plads. Er du 5? What? Jeg ryger. Hey, Max. Omkring 20 sekunder, så burde jeg komme på leaderboardet. Det lyder lige. Ja, lad os se her. Og hvad mangler her? Det er 30, lad os se. 30, 10. Ej, jeg skal lige have lidt med 3. Sådan der. Så der. Ja, jeg kommer ud nu, Max. Prøv at se alle de vindmøller, folk. Jeg kan ikke gå forbi her. Jeg har en spike i hånden. Af banen. Prøv lige, den havde jeg ikke set. Den skal jeg lige hurtigt prøve at få. Hvad er det? Hvad level er du i, Max? Det er en mine. Nå, nej, det er bare sådan en sten-ting, du kan sætte, Max. Ligesom vi har derinde. Det kan vi ikke bruge til noget. Okay, jeg høster lige mad, Max. Ja. Altså, jeg kan lave 6 spikes. Ja. Du er leaderboard. Hey, hvad så, man?
Hehe, leaderboard. Så mand, hvad så? 10. plads. Hvad vil I gøre, mand? Jeg er level 10. Men du så bare lige dobbelt så mange point, og... Ja. Hvad stadie, eller stage er du nødt til? Jeg er i 10. Okay, jeg er i 7. Ej, ham der, han smadrer vindmøller. Hvor? Jeg tror, det er hans egen, han smadrer. Ja, han kan vist ikke... Jeg tror ikke, han kan grieve os. Jeg har i hvert fald ikke mistet noget. Skal jeg ikke lade sådan 2 sten her, så er det lidt nemmere at få sten? Jo, så placerer den hernede, heromme. Jeg kan nej, ligesom ikke... hvorfor ikke her, sådan, så vi kan få 2 sten i gang? Nej, kig her, Max. Så kan man stå lige her, så tror jeg, man får alle 3. Ja. Hvad skal I se her? Det kan man ikke. Men det er i hvert fald bare meget godt, det der. Hey, du. Smut med dig. Nå, jeg skal lige have nogle flere spikes. Kan du også lige lave nogle spikes? Hey, ham der! Kan du komme væk? Puha. Kom, Max. Vi skal ud og hunt. Sådan her. Ja. Catching. Der fik du masser af point der. Okay, jeg har 1700. Du er 8. plads, jo. 8. plads? Okay, jeg skal lige hurtigt have nogle stonewalls. Okay, vi skal ud og hunt, Max. Er du klar på det? Mm. Jeg skal lige hurtigt lige kunne lave nogle flere stonewalls. Sådan det er lige før, vi skal prøve at griefe nogle andre. Ja, ikke? Vi skal ud og griefe nogen. Vi skal se Nick, Tim og sådan nogen. Dem skal vi killer off et eller andet. Åh, mig og en anden en, vi flækkede lige en hel sted. Seriøst? Åh, vi flækkede Max! 2 hele steder. Der er en, der... Nå, okay. Vi flækkede lige en hel base, Jon. Lol, seriøst? Ja. What? Du er bare sindssygt til dig, Max. Det er du. Okay, her, der har laver han en indgang. Max, skal du med på røvertogt? Ja, det tænker jeg, okay, det skal. Jeg kommer stadig. Okay, jeg skal lige hurtigt høste noget mad. Okay, 4. plads. Hvis jeg nu dør, så ved jeg, at jeg kommer på 4. plads. Det er rimelig godt, vil jeg sige. Okay, jeg er på 7. plads. Okay, tæt på 6. plads. Okay, kom, Max. Vi, okay, skal vi ikke have noget hernede? Jo. Kan se mig? Jeg tænker, vi skal have noget. Okay, vi lige haps lidt her. Haps. Kan jeg lave en spike? Det kan jeg godt. Okay, så placerer jeg den lige hurtigt. Sådan der. Så skal vi afsted. Ham den anden, han har lige fjernet vores mure. Okay, lad os se. Er der nogen, vi skal flække? Der! Hvad så? Kristi! Kom her. 2008. Så. Oh. Down. Max. Kom. Jeg er ikke hurtig endnu. Hvorfor er han så hurtig, mand? Han flyver. Det er det, jeg starter, men... Ja! Sådan er Poker. Ja, okay, Max, skal vi lige se, om vi kan finde nogen herovre? Poker, han er også på 9. plads. Han er på 9. plads nu. Ja, sådan vores team. Det gror og bliver mega stærkt. Ham. Så er jeg. Okay, jeg tog en. Kom, Max. Vi grupper ham. Sådan der. Sådan vi flækker. Det er re-like. Okay, fordi ham der handler re-like, så skal I like videoen. Ja. Nej. Kom, Max. Vi går herover. Lad os prøve at gå helt op til toppen og kigge, om der er nogen. Om han måske er en par vej tilbage. Jo, det er vores base, det der. Eller hvad? Vent. Jo, det er vores der. Jo. Vores dør, Max. Kan du komme og lave den? Den er væk. Åh, jeg flækker lige. Ja, der er nogen, der flækker vores dør. Væk også, det har jeg... Ja, det har jeg råd til. Okay, jeg skal se her. Okay, vi er klar til at rende videre. Ja, jeg kommer op til dig, Max. Okay. Vi ser, om vi kan flække nogen. Heroppe, der er en rigtig lovende. Se op igennem her. Jeg er lige bag mig. Han er hurtig. Jeg kan ikke se ham, men jagter vi en eller hvad? Ja, vi jagter en. Okay, jeg er klar. Jeg kan se livet på ham. Sværd i hånden, Max. Nu er vi klar. Hey, der er en base, Flæk. Nej! Er du den? Nej, hvor er det skidt. Nå. Jeg kan se dig, Max. Du fighter bare lydløs. Ej, hvor mistede vi meget, mand. Du er på en anden plads, Max. Jeg skynder mig op bare med min... Oh. Ja, Max, her. Jeg kommer af level 1. Hey, kan I komme væk? Okay. Jeg fik begge to på et slag. Seriøst? Okay, kom. Lå deres base væk. Ja, jeg flækkede dem jo begge to. Max, du er på anden plads. Vi skal finde ham, der killer et eller andet. Og så flækker vi. Ja, så er det så ikke det, vi lige hurtigt tager lidt med? Nej, det er lige meget. Kom. Vi skal jamen, ellers har jeg ikke mere. Okay, jeg kommer lige level 2, Max. Så jeg også lige fået et svær. Ja. Hvad så? Er der en, der vil have lyst til at flække mig her? Noget træ og nogle bær. Nu er det blevet nat, Max. Det bliver nat. Det er dræbertid nu. Okay, der er en, der vil join os. Siger bare ja. Max, vi får altså virkelig lavet en strong clan.
Ja, Poker, han er på tredje plads. Og du på anden plads? Ja. Og jeg var højere end Poker. Det var mig, der skulle på den tredje plads. Ja. Nej. Jeg skal altså bare lige have en vind mellem os. Ja, vi har med Christi igen. Han overlede lige. Præcis. Jeg skal bare farme noget træ. Kunne du ikke se det, at man står i FK og bare lavede pigge hele vejen rundt om en selv, og så kom tilbage, og så er det bare guf. Max? Ja? Har du dine vindmøller? Nå, jeg kan ikke ramme ham her, rip. Alle dine vindmøller er væk, Max. Er de? Ja, de blev raided. Ej, hvor er det trist. Vi vil sige tusind tak, fordi I ser med på den video her, og vi runder videoen af med Max. Du er på førstepladsen. Yes, og Fogo på anden. Ja, og jeg er på sidstepladsen, for jeg er dødelig. Ej, hvor er det skidt, Max. Jeg dør hele tiden. Jeg skal altså virkelig øve mig på det her spil, hvis vi skal lave sådan en video mere her. Og der lover jeg dig. Der ligger vi på første og anden plads. Og vi har et kæmpe fort med pigge over det hele. Og vores vindmøller står bare og laver industriarbejde. Bare masser af point. Vi skovler pointen. Men hvis I kan lide det her spil, så smid et like. Og hvis I vil se mere af det her, så vil det være rigtig fedt. Men vi ses alle sammen. Hej hej. Hej.